Goddag og velkommen til denne demo-video. Denne video handler om dyrlægens kontrollister. Fordelen ved denne liste er, at du kan kombinere forskellige årsager, og det er præcis, hvad man ønsker, når dyrlægen kommer på besøg. For eksempel, man har dyr, som skal kontrolleres for drægtighed, men også nykalve, som skal kontrolleres. Og så har man også mulighed for at kontrollere dyr, som har haft en bestemt sygdom eller en behandling. Ved siden af det kan man også sætte en kontroldato for en bestemt dyr, for at få den vist. Eller man har dyr, som har kalvet og efter en bestemt periode stadigvæk har vist tegn på brunst. Hvor kan man finde den i programmet? Så skal man gå til koen, sådan til nummer 10, og så står den som første dyrlægens kontrollist. Kig på alle årsager ved at trykke på egenskaber. Så har man først nogle generelle oplysninger. Hvad vil man se på listen af dyret? Så kan man også vælge, om man vil se bemærkninger ved en sygdom eller en behandling. Ved brunst og inseminering kan man bare vælge, hvor mange insemineringer man vil have vist. Så har man selektion, der kan man vælge, hvilken dyr man vil se. Så kan man vælge de forskellige årsager. På nuværende tidspunkt er kun én årsag vinkt er. Og det er på grund af drægtighedskontrol. Men hvis man kigger her, så har man forskellige muligheder. Man kan vælge, at man vil se køer, som ikke har brunst efter kalvning, som efter for eksempel 65 dage. Man kan vælge det samme for opdræt. Så kan man vælge de køer, som ikke er blevet insemineret efter kalvning. Det samme for opdræt igen. Man kan se på de drægtige minus køer, som ikke er, stadigvæk ikke er drægtige, om de skal kontrolleres. Man kan vælge dyr, som er drægtige minus og ikke har registreret en brunst eller inseminering efter drægtige minus. Så kan man også vælge de dyr, som har en uregelmæssig cyklus eller har haft en abort. Så har man nogle muligheder ved drægtighedskontrol. Som sagt er det drægtighedskontrol bare på grund af dag efter inseminering. Man kan have drægtighedskontrol på grund af perioder ved tyre. Så kan man sige, at man efter så mange insemineringer, så vil man gerne kontrollere koen, om den har for eksempel et problem, måske en cyste eller sådan noget. Så kan man også have en efterkontrol ved en drægtig spørgsmålstegn. Så hvis man ikke er sikker, om den er drægtig, så kan den komme igen på listen. Eller man kan vælge en drægtig kontrol inden gondling. Så vælger man de andre dage inden den forventede gondlingsdato. Og man kan vælge selvfølgelig en drægtighedskontrol på grund af dagen efter inseminering. Så har man flere muligheder ved en efterkontrol. Det er egentlig en rig kontrol efter en bestemt sygdom eller en behandling. Her skal man vælge i behandlingslisten og sygdomslisten, om man vil have dem som årsag til dyrlægens kontrollist. Kan jeg godt vise dig jer nu. Ved daglig registrering, så har man en sygdomslist. Og hvis man har for eksempel en børbetændelse, så står det her årsag til kontrol. Og det kan man bare vælge ind i under hændelsen. Man kan have ingen præsentation, så kommer den aldrig på dyrlægens kontrollist. Man kan også have kun bemærkning, så kommer den med som en bemærkning, hvis koen alligevel er på listen. Og så kan man også vælge årsag til kontrollen, og så kommer den ko på listen, når man har registreret den sygdom. Og det samme gælder ved behandlingslisten. Så går vi tilbage til årsag. Så det er den der. Og man kan få dyrene fra listen, hvis man giver en behandling kontrolleret af dyrlæge. Så vil man, at den er kontrolleret.
Så har man også en nykalve check. Så hvor mange dage efter kalvningen, så skal nykalve tjekkes. Og så en nykalve check 2, og det er i insemineringsperioden. Og så her har man, hvis man nu har sat en individuel kontroldato ind i systemet ved en ko, så kan man også vinke den af, at den ko kommer med på dyrlægens kontrollister. Og til sidst har man en dyrlæge checkbehandlingsplan, og det er det samme egentlig som individuel kontroldato, men lidt på en anden måde. Nu vinker jeg den ved sundhedskontrol. Efter kontrol vinker jeg af, og så har jeg det sygdom, børebetændelse og patteropstikning og magnet liggende. Og så vinker jeg også den individuelle kontroldato på, for så kan jeg vise, hvordan de kommer til at se ud. Så her kan man se årsagen. Det er stadigvæk de direktiske kontrol. Og her har man den sundhedsrig kontrol. Og de står egentlig på listen, fordi den ko har haft en patteropstikning. Og det samme gælder den næste ko. Den står også for rig kontrol på listen, og det er på grund af børebetændelse. Og den sidste har haft en individuel kontroldato. Det kan jeg også vise på staldtavlen. Om det er sundhed. Og så kan man egentlig se, at det er sæt en individuel kontroldato ved den sygdom, og derfor blev den godvist. Så det er nemt måde at få en liste til når dyrlægen kommer på besøg. Hvis du har spørgsmål til denne liste, så må du meget gerne ringe, og så skal vi nok sætte den sammen, som du ønsker.